Hvad så der? Har du fået tømt din tarm? Åh, ja. Jeg kunne næsten lugte det hernede fra. Hvor er det? Før var jeg tit træt af det promere, så spillede jeg hardball mere, for mig med det promere. True. Før var du tit træt af det promere, så prøvede du venner. Nå ja, det fik du ikke. Hvor er du vundt venner, for mig med det? Nå, han er mig bedre igen. Tak for hjælpen. Måske en win. Jeg har lige tændt den. Johnny, du er en elskers pony. Der er ikke nogen af dem, der kender det der frysepizza. Har I prøvet at varme det? Cover! Cover! Skovby, det lyder som en opgave for dig. Johnny? Ja, rolig, rolig, rolig. Jeg er på min lille hjerne. Danke schön. Welcome. Seks kommer på jeres venstre side. Seks kommer på jeres venstre side. Det er modtaget. Tag din headphone. Thomsen, prøv lige at stå der, så bare den vej, så prøv lige at sige, om du bliver ramt. Jeg tror ikke, jeg kan nå dig ud. Åh, det tror jeg så nok lige, jeg kan. Vi har ikke en til kaste på ham. Tommy, fucking doktor! Stop! Der er ikke en fire, der er med tommet. Lidt skisen, lidt skisen! Who are we? Delta 4! Where are we going? Well, hey!